Hej YouTube, og velkommen til snakkevideo i dag. I denne video er det altid siden, jeg har lagt en video op her på det sidste, så det er nytårsaften, når jeg ser den her video. Der sker mange ting, der sker mange oplevelser. Jeg skal fortælle digter på kvæbanen, hvad det skal jeg til at fortælle. Jeg har også fortalt digter der på nytårsafslutningen. Der fortæller jeg om julen, om kærligheden og mange ting. Ligesom at... Ligesom kærlighed og omsorg fyldt. Det er ligesom ting, man ikke tænker over før, men har du. Har du ikke. Der sker meget her for tiden. Der sker mange ting. Nogle oplevelser. Man er klar til fest. Man er klar til nyår. Nyårstaler er mange af. Mange gode ting. Mange forskellige ting. Forskellige ting, der er sket. Det er ligesom ting, man ikke tænker over før. Har du? Har du ikke. Det er så mange gange, jeg sidder og hører om snakken. Om timerne går, og klokken slår, og alt muligt. De nye år ringer ud, stille og roligt. Der sker mange ting nogle gange. Nytårsaften er et godt sted, og nytårsaften. Så husk at like på videoen, og husk at subscribe kanalen, når du sender med det her slags snakkevideoer, eller bare nogle tykke blogs. Jeg er lidt med at tage nogle forskellige ting med op her i nyår. Der sker mange ting, der bliver en spændende video på vej. Det skal lige have lavet, hvor jeg skal have en gæst med, end bare mig. Vise en faktisk lidt. Så husk at like kanalen, for at se. Vi ses. Hej.